Fik du fisse? Espen, du bliver altså nødt til at bruge et andet sprog. Okay? Okay. Did you get pussy? Fik du pillet lidt med nogle gode jæder? Så er det godt. Det er sjovt. I min tid, der kaldte man dem for meloner. Christian? Ja, altså, ikke mig selvfølgelig. Men det var der nogen, der gjorde.